kom til verden den 2. april 1995. 4 måneder senere blev jeg døbt Josefine Victoria Rosengård Kvist. Jeg startede i børnehave som 3-årig og børneklassen 2 år senere. Indtil jeg var 10 år, levede vi som en ganske almindelig kernefamilie. Mor, far og jeg. De blev skilt. Jeg bor nu hos min mor Marianne. For et år siden fik min far konstateret cancer. Hallo? Hej, det er Katrine Svendsen fra Aalborg Sygehus Syd. Er det Josefine Kvist? Ja? Okay, jeg har noget vigtigt, jeg lige skal fortælle dig. Det drejer sig om din far. Ja? Kemobehandlingen har taget hårdt på hans kræfter, og vi går ud fra, at han desværre kun har et par timer tilbage at leve i. Han ønsker at se dig. Har du mulighed for at komme? Jeg kommer med det samme.